For at importere kunder eller emner til 360 skal man gå op i menuen Program og Indstillinger, og der har vi mulighed for at importere data. I det her tilfælde er det en række firmaer, jeg vil importere. Og her kan jeg så vælge, hvor jeg vil hente mine data fra. Jeg kunne have downloadet dem fra Krak eller navn og nummer erhverv, eller hvor jeg nu har abonnement. I det her tilfælde har jeg en fil liggende med p-nummer. Jeg har mulighed for at vælge, om den skal opdatere eksisterende kunder, eller om den kun skal oprette nye emner. Jeg skal nu vælge den fil, jeg har downloadet, og her har jeg den liggende på mit skrivebord. Når jeg vælger filen, vil 360 importere data. Når importen er færdig, vil listen over de importerede firmaer blive vist. Her kan jeg se, at den har importeret en række autoforhandlere, som jeg har tænkt mig at køre en kampagne imod. Jeg kan herfra vælge at plukke dem ud, som jeg vil lave en kampagne imod. I dette tilfælde starter jeg med at markere dem alle sammen, og herefter gå igennem listen og fjerne de firmaer, som ikke er relevante for kampagnen. Når jeg er tilfreds med den endelige udvælgelse, så tildeler jeg dem en kampagne. Vi vælger i dette tilfælde en eksisterende kampagne, der hedder bilforhandler. Systemet tager så disse 337 udvalgte firmaer og føjer dem til kampagnen. Nu har jeg oprettet en kampagne, lagt nogle emner i, så er jeg klar til at gå i gang med at ringe ud. Det gør man som phoner ved at gå ind under listen af kampagner, markere den relevante kampagne og vælge funktionen Åbn ringeliste. Herfra er det bare at gå i gang med at ringe ud, og jeg ringer nu til den første. Jeg kan se firmanavnet og eventuelt en kontaktperson. Hvis der tidligere har været aktiviteter mod firmaet eller kontaktpersonen, kan jeg også se dem herfra. Her er der ingen tidligere aktiviteter. Vi forestiller os, at jeg forsøger at ringe, men at telefonen ikke bliver taget af modtageren. Derfor lukker jeg skærmbilledet og går videre til den næste på min ringeliste. Jeg ringer til den næste, og han tager heller ikke telefonen. Så går jeg videre til den næste. Den næste, jeg taler med, siger, at det lyder interessant, men jeg har ikke mulighed for at tale før i morgen. Så trykker jeg på knappen, planlæg genopkald, og skriver +1 i tidspunkt, trykker OK og vender tilbage til ringelisten. Den næste på listen siger, at han gerne vil have et møde med os. Så trykker jeg på kalenderknappen og vælger, hvilken sælger, der er relevant for den pågældende kunde. I dette tilfælde vurderer jeg, at John Doe er den rette mand, og ved at klikke på ham, åbnes hans kalender. Så kan jeg finde et tidspunkt, hvor han har ledig tid i kalenderen. Det har han her. Og jeg kan med det samme oprette en aftale i hans kalender.